Jamen, vi har så lige byttet mikrofonen ud. Rasmus, han var med, Yep. men kunne ikke klare på presset. Han kan ikke høre mig så meget mere. Nej. Det var aftalt spil, at han skal have backline. Præcis. Så nu er vi koblet med Mathias. Hold da op. Daniel på. Ja. Jeg snakker om, det er blevet lidt tændt nu. Nu er kommet Daniel på, og det er faktisk ham, der kører score. Ja. Så han kan lige kalde Skal vi scoren, lige, inden at vi tager, reelt set tager back 9. Så frontline, den gik Rasmus i minus 3. Jeg tager even, og vi tager en plus 2 over på Musse. Må der ikke pres på mere? Nej, det er der overhovedet ikke der. Altså, nu skal du da kun præstere. Kom og prøv mit glas. Og så kan man sige så meget. Det er så der, jeg skal cut. Det var for sjov. Det var sjovt. I sagde, jeg havde boksen. Tak. Yes. Så er vi faktisk kommet til hul 10 nu. Så det er back 9, vi er i gang med nu. Og det er sådan en, hvor at Rasmus' musefars time to shine er. Det er sådan et potter hul på 60 meter. Hvor jeg regner med, at han faktisk enten rammer topbanen eller iser. Okay. Så jeg lagt pres på, fordi nu har jeg ikke blik på. Så det var godt andet pres på. Så, men jeg har boksen, jeg prøver lige at køre igen. Spar hende i backstoppet. Yes, sir. Ja, det Hey! er sådan. Det kan vi faktisk godt lide. Lidt snyd, men det tager vi med. Øj, den taber man. Ja. Men godt snap. Det var en proxy, ikke? Jo. Superior proxy kommer der. Superior proxy. Ja, highlight pots tid. Du er bare træt nu. Er vi ready for spaghetti? Jeg er totalt ready for spaghetti. Det er fandme i orden. Den kommer ikke igen. Se, nu er det presset. Nu kommer mikrofonen Ja, presset. det er jo det. Ej. Jeg kan jo egentlig godt lide, at jeg ser god ud, men det er jo kun fordi, jeg kan klare presset. Det er et godt bud. Altså kort, men jeg tror faktisk lige et øjeblik, at jeg godt gad at være med. No. Godt bud. Nej. Jeg kunne Nu ikke kommer klare presset. presset. Står man og spiller så kold høning også, så kan man ikke alligevel. Ej. Det er karma. Ja, virkelig. Men altså. Godt par. Godt Bruger par. alle tricks, man kan i bogen, ikke? Hæk og hele beduljen, så kan man finde ud af, hvad gør det par alligevel. Det er dejligt. Men sådan det er jo. Show us the way. Jeg vil prøve. Det er god. Push. Den lød clean. Ja, det kunne være fedt. Bare lige at tage nogen på. Men hvad med mandsøgn? Jamen, det tror jeg, der er udenom. Den er kortere, man regner med. Ui, det er clean. Ja. Hvad smed du? Det er faktisk momentum. Er det rigtigt? Ja. Det er sådan en rigtig slow turn disk. Nej, hvor lækkert. Jeg smed den på ret meget hejse der, men den svingede hele vejen. Et fedt momentum for Supersonic? Ja. Fed. Den er høj. Der er måske Mando lidt svær at klitte. Ja. Men kom igen. Men ja, det er når man ikke har nogen forhånd, så kan farehåndspotter. Ja, fuldstændig rigtigt. Jeg tror, det første år jeg spillede heroppe, det kastede jeg bare noget virkelig understabilt, og så bare derud af. Ja. Og så ser man, hvad der sker ved det. Man skal arbejde med sin forhånd jo. Ja, det er virkelig rart. Så ser man min flotte forhånd, ja. Altså, det kan godt være, at jeg kan smække musefar 130 meter, men jeg kan godt tage en forhånd og en baghånd, hvis jeg vil. Ja. Ej, jeg kan også godt gøre det en gang imellem. Jeg bare princip så ikke at gøre det for 10. Nå? Jeg kommer til at overcommit på 10. Okay. På en forhånd? 40? Ja, jeg kan egentlig kun lave standstill, spiller. Wow. Det var også sådan, jeg gjorde i starten. Ja, det var så. Leger lidt voksen her. Oj. Det var dejligt voksen, det der.
Øj! Ej, det er i hvert fald udenom. Ja, den Den er laver ude. også første runde. Så det, ja. Der er bare lidt low ceiling, så den er svær. Men gå efter den, det skal vi. Er du planer om at skifte der? Nej, den var Nej. meget lav. Åh, jo. Øjeblik. Det er fint, det er fint, det er fint. Det er fint, jeg fik den. Hvor skal vi se kongedrivet hen? Lige her. Desværre ikke længere. Og der. Nå, nu ser vi kan lige lave en Og anden det var løjle her. en DD3 næste gang. Bum, bum. Ja, præcis. Vi prøver lige at se, om vi kan run den her. Ej, det kunne jeg ikke. Så er det på. Sådan. Jeg skulle lige tage at sige, pas på de her. Hey! Jeg skal ikke have applaus. Nej, det var jo overrasket, at du godt kunne. Min fejl. Det lignede... Ej, det var lidt lav også. Nu håber jeg ikke, at jeg blokkede framet der. Birdie frame. Birdie frame. Det er godt, I kan lave birdie frame. Kunne du ikke det, eller hvad? Var du ikke med? Ej! Jeg havde ingenting derinde, så skulle jeg lave en ruller. Nå, Så skal jeg lave en ruller op ad bakken her. Det er Det er totalt den træls jo. irresponsible. Du sagde, tap en birdie. Nej. Nej. Det var Rutter, der havde tabt en birdie. Det var et kongedrive. Ja. Der er jo ikke noget galt i low ceiling, men man skal bare koncentrere sig om at holde den lave der, så for at håbe på, at den gider gå i. Ja, det er rigtigt. Men sådan er det jo. Nå, du får lige samme spørgsmål, mens vi er på tur. Hvad for et hul synes du, der ikonen skal ud? Altså, Og du bestemmer selv, om du synes, det er flot, eller sværhedsgraden, eller hvad det nu skal være. Altså, jeg tror, jeg har med på bølgen på hul 7. Ja. Fordi at hvis du har distancen, og clear de 2 bakker, eller ligger op på toppen, eller lige ned fra bunden, Ja. på den sidste, der var green af, Yes. jamen så har du et eagle pot. Mm. Jeg tror, det er den. Det giver det god mening. Jeg kan godt lide det hul. Det er nice. Er det også det sværeste hul på banen? Det ved jeg ikke, fordi at nogle af hullerne fra hvid er også ret svære. Ja. Flashback til hul 5. Ja. Ja. Flashback til hul 5. Hul 5 med sådan en lille low ceiling tunnel, som er mega smal. Jeg tror, det er nok en af dem, der også er svære. Ja, det er jo ikke 4'eren, vi snakker om. Er det 4'eren? Ja, Men 5'eren, det var der, hvor han... nej, det var også 4'eren, du flå. Det er den der forhøjet kurv, hvor det er en low ceiling Ja, det tunnel. er 4'eren. Det var også 4 med flot. Ja, Den er ret hardcore. ikke set endnu, så går lige tilbage til del 1. Frontline. Nej, det var ikke flot. Ej, men det er sjovt. Det var konge. Så har vi hul 12 her jo. 100 meter, eller 91 meter siger den her. Det gør jeg også. Nå. Den ser god ud. Swing. Er det lidt kort måske? Nej, det er faktisk okay. Nej, og så lige lidt Ui. forward rulle der. Du kan også... Det er den der er sygt overstabil. Ja, vi skal bare hejse. Ja, den holder bare Kører lige. du lang, eller hvad? Ej, du kører... Den er under kurven. Godt drive. Sådan. Det så clean ud. Distancekontrol, tag noget overstabilt. Så glider den ikke. Nej. PD. En Ej, jeg tror, den kunne tage DD3'er. For at være helt ærlig. Ej. Det er jo stien, der så ud. Ja, What? det kan man slå. Kom igen, Daniel, fra. Jeg troede, den her var overstabil nok. Nej, åbenbart ikke. Men den holdt det godt nok bare straight. Hvad sagde du, det var DD? Det er en DD3'er. Og den hedder i tal. Det er ligesom Destroyer, tror jeg. Nå, Jeg tror, det er 12,5. 12,5 minus 1,2. Jeg tror, det er minus 3. DD. Nej, var det bare DD? Nej, en DD3'er. Nå, jeg har der en. det har han da i hvert fald. Men selvfølgelig har han det. 12,5 minus 1,3, ja. Ja, Nå, 3, det er Okay, så vi smed sådan set 3 identiske disk afsted. Ja. Vildt nok. Men min, den var lidt mere stable. Ja. For jeg synes ikke, det er lige noget andet hejs ud af hånden. Nej, det var en var- lille hejs. Nej, Det kan ske. Ja. Det kan jo ske. det er vildt nok ham, men i tyndeste arm har den største arm. Ja, det er lidt svært at se, når man har... Men du har, altså, du har den der
Ja, sleeve? Jamen, jeg tænkte lidt den der bøge. Nej, så lange arme har jeg heller ikke. Nej, men du har da lige den der agtig. Ja, det er Ja, rigtigt. virkelig whip. 3,5 meter høj. Ja, det er så der forskel. Så er det jo mig, der starter. Ja, prøv bare at give en gas og se, hvad der sker. For et par. Jo. Jeg er Stine eller OB. Ja. Nøj! Hvorfor skal de så meget hejser? Udtur. Ej! Nu kan jeg ikke pot mere. Ah! Godt pot, godt pot. Det skal altid lige kunne. Ej! Men det er flot birdie. Det, Tak. Rasmus Muse. Ja, det er en lækker birdie. Ah, Må man godt kalde den der tab ind så? ja, den han lavede. Ja. Den var rimelig godt. Ej, det vil jeg mene i hvert fald. Det er ikke en musetabel, men Så kan man lige flexe sin disk. Det må man gerne. jeg har også Ja. lige gået over og vist mit højt til kamera. Jeg har gang til det. Har du gjort det? Hvad synes du om hul? Hvad det der? Må det være 13? Er det, vi kommer til nu? Ja. Jamen, jeg synes faktisk, den er fed nok, men jeg synes også, det er sjovt, det der, man skal kaste over en hæk. Altså, det er jo en sjov vinkel, men den er fed. Altså, fordi jeg tror, det er styrker i det der med, at man skal kaste højt, men du skal lige kaste. Hvor lang er nu, den er? Den er 80 meter. 80 meter. Det er jo ikke fordi 80 meter er langt fra gul af, vil jeg mærke, men det er sjovt, at du skal kaste op, og så sørge for, at den kommer mod højre lige. Ja, for du skal over en hæk. Ja. Så skal du stadig pushe lidt langt ned. Præcis. Og så er der også en, altså, der er jo noget mando alligevel også, som selvom den er, det er rent sikkerhedsmæssigt, for du kommer over i husene jo. Ja. Ja. Det er rigtigt. Men jeg synes faktisk, den er meget sjov. Ej! Og det er en vis meget. Og så er det ned på et hus. Oj! Bong! Op på taget. Jeg tror, det gik lidt for hurtigt. Ja, det tror jeg desværre også. Jeg tror, det er rytter, men han er ikke så klar, så jeg skal ikke tage den. Ej, det er du ret i. Den var ikke god. Ej! Det der, som Daniel sagde før, der er en fordel ved at have en forhånd. Ja. I gamle dage, der gjorde jeg det samme med en heat, og så bare afsted. Men det skulle bare mere kontrolleret, det her, synes jeg. Forhånd er mere kontrolleret, hvis man har den selvfølgelig. Godt svar. Over, Tak, kom ind. og så sving for pokker. Ej, du var nok langt over. Ja, hvor er dropzone egentlig henne her? Det er rød 10 om på den anden side af hækken. Okay, fedt. Så du er faktisk under dig selv lidt. Ej, jeg er virkelig ikke godt at ramme til. Men der sidder ikke nogen derovre. Men som du siger, det er selvfølgelig ikke i orden. Den ser til en rigtig god ud, den der. Ja, det ligner den. Måske lang. Ej, jeg tror, Ikke meget. Det er meget højde på. Ja, meget højde, men flot alligevel. Ja, og også smæk på den til. Ja. Det er ligesom man kan høre det. Det er klasse. Det er klasse. Hvad har I så yndlingsbane, sådan generelt set? Oj. Tils, baby. Ej, mener du det? Jeg er biased, ja. Ja, bare. Ja, Ja, altså, Musefar er fra Aarhus. Ja, fra Aarhus, og ja. er en opdriftsdreng, men Tils er en voldkøbning. Jeg er ikke blevet træt af det endnu, og jeg har spillet den over 100 gange. altså, du er ikke blevet træt af den år efter. Nej. Imponerende. Jo mere længde du får, jo mere gælderbrug bliver hullerne. Ja. Det vil sige, jo flere bølger skal du så. Ja, Hver bane. Også for hvid. 100%. jamen, jeg er faktisk meget enig, desværre. Ja. Altså, jeg har spillet over 100 gange. Jeg har ikke knækket koden på en ordentlig endnu. Jeg har en PR på, eller PB på plus 5 Okay, Det er jo hvid ikke- eller- fra gul, Okay. og så plus 10 hvid. Altså, det er jo ikke fordi, det er prangende. Lille toro. Wobble. Swing. Skip. Der er et pot. Det er fint nok. Min yndlingsbane. Er du også bias nu? Altså, jeg er vognstreng jo. Ja. Eller dernede fra i hvert fald. Ja. Men jo, jeg kan da godt lide det tekniske, det er slet ikke det. Men efter at komme til Aalborg og spille derop, så jeg altså godt lide at rip dem. Mm. Ja, der er noget fedt i det. Ja, der er noget fedt i at kunne få lov til at rive dem afsted. Præcis. Så hvis man kunne blande det tekniske med Vojens og længden og med Aalborg, så er jeg solgt. Ja. Og den fandme den er næsten parkeret. Er der, altså sådan, i din optik, er der en, du føler, der kan det? Altså kan lidt begge dele? Altså, jeg har hørt, at Skive har længden Ja. og sværhedsgraden,
men de er ikke så åbne. Jamen, det vil jeg faktisk godt give dig ret i. Så jeg ved det ikke. Men jeg Nej. har aldrig spillet skive. Og du er inden for en treat. Altså, hvis du har spillet Hvidebæk, så er den ikke, altså, jeg synes ikke, den er lige så svær som Hvidebæk, men nogle andre synes også, at Hvidebæk er nemmere end Skive. Synes I det? Ja, det er der nogen, der synes. Okay. Så jeg tror faktisk, at det er ikke helt ved siden af det, du siger. Selvom du ikke engang spillet banen. Jeg har set coverage af det. Jeg har set banerne Ja. blive spillet. Walk of shame. Han er hen sin disk. Bare det? Nå. Nå, okay. Det må man sige. Hvor er det der det kedeligste lærer over hele verden? Men jeg skal også snart til at hente nogle birdies, efter alle de bogeys, jeg har taget. Du giver den bare gas. Ej! Altså, det der nose down, uncommitted. Så tager det en par, hvor det tager den. Kan vi en par, den dobbelt. It's crazy. Ja, det er lidt crazy. Crazy button. Bare birdie. Bird. Ja, den der. Var det en femmer så? Ja. Jeg lægger pres på Mustafa, kan jeg fortælle dig. Hvad? Ja. Var det ikke dig, der var even? Jo, men jeg har ligesom taget 3 bogeys i streg. Super. Hvor langt er det hul her? Hul 14, 90 meter. Ja. Den er mærkelig for gul. 90. 90. Den er godt nok mærkelig for gul. Ja, meget. Det er jo det, der er fedt. Og så bliver jeg nødt til at spørge, hvad gør du? Kører du venstre om, eller kører du højre om? Du skal enten kaste noget flippy. Ja. Eller skal du bare kaste en forhånd straight? Altså, Som jeg kører fader. forhånd venstre. Ja, derovre? Ja. Ja, det tror jeg også, jeg gør. Fint. Så har jeg nemlig vinkel. Ja, det er god linje, mand. Lille skip. Jo. Øj! Ja. 5 meter. Er det fint? Ja, den er virkelig god. Du er oppe ved det der sidste træ lige så højre for den kort. Nice. Lidt kort. Ja. Men det Lidt er, fairway. det er altså det, jeg kan præstere. Går du samme vej? Jeg går Big Annie. Ui. Big Annie. Fuck, det var ikke Annie. Den anden der. Det er først der, ja. Kom den ind igen. Det bliver en virkelig sjov par. Altså, hvis du er heldig, så er det jo bare ude på stien derude. Den her med Annie part. Baghånd sejser. Kommer der. Og vi er ude på vejen igen. Ja. Han vil ikke spille fairway. Nej. Alternativt. Altså, jeg regner også med, at han spiller vild, men ikke så vild. Der er nogen, der skal spille vildt. Og det er der bare. Det er du da fuldstændig ret i. En lille 30 meter eller sådan noget. Ja, ikke? 25-30 meter. Du giver den da et lille bud. Ja, det er da i hvert fald bedre end andre. Du går nok ikke ved siden af Så dig. ser man bare Musa på vejen derude. Han går derud og hygger sig. Han har et lille pot ind imellem træerne. Men det er selvfølgelig svært med hans nose down pots. Jo, også det der. Kom. No. Er udmærket. Altså, det er da sygt svært, det der. Ja. Så kommer walk of shame. Hej, Musse! Hvor er du derhenne? Øj, ulækkert! Ej, okay, nu er der så svært udtur. Det der, det er ikke fair. Den var venstre. Jeg har det helt med. Med venstre? Altså er det Nå, venstre jeg kurv? troede, du pottede med venstre. Tænkte sådan, ja, okay. Er vi good her? Det er så clean. Det er clean for bird. Tak. Jeg fortjener altså sådan en bogey på 2 shanks. Ja, det kan vi så To godt. shanks. Det kan vi godt argumentere for. Det er jeg ked af at sige. Så er en lille flip disk derovre.
Hvad for noget? En lille flip og en disk der. Jamen, jeg havde lige håbet på, at det kunne stå lidt bedre, men... Sådan der. Lige igennem. Jeg gjorde ikke det? Jo, jo. Og været på den anden side. Jeg følte mig rimelig sikker, så jeg hørte det du. Men fik du egentlig svaret på, hvad din yndlingsbane var? Ja, jeg tror, det er Vojens. Du tror, det var Vojens? Ja. Den er også flot. Den står skarpt. Der er mange frivillige det skal derude. den altså have. Jeg har lyst til at kaste spike på den hul. Det kan jeg godt forstå. Altså, virkelig højt op. Det er også, altså det er virkelig, selvom den er simpel, så er det faktisk fed hul. Ja. Og han tager sgu splicen nu. Kan man gøre det her? Er det muligt? Ja. Ui. Det er ikke. Sæt. Han lige var rullet. Det er fint. Ja. Pind hej, tror jeg. Nu har du vist den sjove vej. Jeg tror bare, jeg spiller. Hvor lang er den er? 66 meter, tror jeg. Kun 6? 66. Så står jeg her med en kæmpe big bomber disk. Ja. Arbejde. Skib Bobby. Det var kun nemt det. Sådan, man. What? Stærkt. Det var nemt det 5. Ej, det kilder hele tanden det her nu. Ui. Ui, den er for inside til det. Jeg tror, han er længere, end han går i OB. Mulligan. Så vil jeg have en mulligan. Det tør jeg sgu da ikke, efter jeg gjorde det første. Okay, Det er ikke bedre. okay. Stakkels disk. Ej, okay. Godt er gået 2. What? Ej, ikke sjovt. Ej. Ui. Ja. Ui. Kort. Men stadig inbound. Altså, skal du lege med... Hvad sker der her? Lege med acet flere gange? Ja, damn. Okay. Og den ligger der. Ja, jeg er her et eller andet sted. Ikke? Online. Altså, bare vildt, du kaster så spike. Altså, Hvad? det ser så fedt, når man kaster så spike, som I gør der. Det er jo teknik. Og det er det bare. Så skal vi sætte på det her. Ja, flot birdie. Turkey. Hey! Lige sådan en indenom der, hva'? Ja. Du sagde, at du ville til at hente ham jo. Jeg har jo ventet ham nu. Okay. Godt for. Jeg vil hellere have de pots end servants. Forståeligt. Det var faktisk imponerende, du kan pot sådan der. Efter det, du har vist på rundt. Men det er flot. Det så virkelig clean ud. Så det er et par safe, jo. Ja, det er Så flot nice. par safe. God birdie. Ej. Near ace. Og hvis du egentlig godt kunne birdie. tænke mig med det, så den der MD5 der, det havde jeg ikke noget mod, det var den. Nøj. Jeg har en fed idé på næste hul. Ej. Fed idé på næste hul. Uha. Spændende. Jeg kan godt lide, at du havde publikum på dit near ace. Ja, men jeg synes ikke, jeg har hørt nogen reaktion. De gjorde sådan her. Ja, Gør de var det? Totalt chokeret. Ja. Skal vi gå op over her, så? Altså den vej. Cool storm bag det der buskage. Og det er godt den. Altså, der er en Simon line. Det er der. Ja, det. Var det en fed Det er idé? en fed idé. Ej! Kommer vi til at se det? Skal vi se det, eller bliver det en mulligan? Skal du høre scoren inden? Nej, det er fint. Efter at have været på stedet, så er det lige lavet med score. Nå, okay, fair. Jeg var have nogle fede kast. Men læg med det. Hvor lang er hullet? 80. 80 meter? Det kan jeg ikke engang. Nå. Så bliver det en høj forhånd. Stop ud. Altså, faktisk clean ud, den der. Ja, det er nice. Ej, ikke dumt, den der. Ja, jeg tror, det er fint. Fint. Ej! Lavt og sikkert. Det var da slet ikke det, der skulle jo. Der var Ja. ingen skib i det græs her. Ej, hvor er det kedeligt. Ej, han gør det. Oj. Oj, kommer den for langt ud, der går en der. Den ligger lige midt i det hele. Ja, gør ikke det? Jeg tager lige en tur. Ja, det kan jeg godt forstå.
Den ser god ud. Men den skal misse. Men den fader også bare langt ud. Oj! Ja. Det var en lortelinje. Den er jo slet ikke meget. Ja, jeg kører bare umiddelbart, selvom at... Han leger lidt ind i skoven. Det var bare lang. Men altså. Struggles. Ja. Du kæmper en flot kamp for den her, synes jeg. Altså, du er committed til den her video, ved du godt det? Det ligner en lortspand. Men det ligner en flot kamp. Drop. Ej, fint bud. Altså, Mustafa, han lever i hvert fald det sjov. Ja, men Han performer. han ved, hvordan han spiller foran i kamera. Præcis. Skal vi lige hente hans disk herovre? Gud. Det tror jeg, han er glad for. Nej, den virker ikke. Nej, det er bare disken, der ikke virker ved ham. Ja, den virker ikke. Godt pot. God par. Ja. Men så hvis I ikke gider tage med end det, så er det fint. Er jeg in frame her? Ja, skal jeg lige. Det mener jeg altså, du er. Fedt. Han vil bare gerne frame selv. Du ramte ikke. Det lover jeg. Den stod lige disken med hånden på mig. Oj, shit. Det var tæt på mine fingre. Okay. Jeg er træt. Klask. Hvor langt var der? Der var 140. 140. Nevermind, så er det ikke en eagle. Det er for sjov. Er det 140? Ja. Den skal... Den holder ikke det turn der. Du rammer vinduet. Nej, det gør jeg ikke. Nej, så langt er der ikke. Har I en meget understabil læst til at lave en ruller? Nej. Heat? Ja, det er fint. Det kan jeg i hvert fald klare. Jeg skal derop efter. Stadig pretty muligheder. Ja. Det er rimelig let for 4, når det er 140. Se, man kan lave en sky roller. Ja. Men du pusher bare langt op straight, så har du et nemt andet skud. Stop. Hold da kæft. Crushed. Kort. Ikke ind i skoven. Kan. Læg lige udkanten. Skal vi gøre noget dumt? Hvad for noget sjovt vil du gerne lave? Op i luften. Men der står bare så tæt på de her træer der. Så skal der være en spike forhånd. Det er lige præcis det, du skal. Og den har jeg aldrig nogensinde prøvet at lave. Så det gør vi. Så leger vi med det. Skal herover. Skal den vej. Er du med? Jeg er med. No. Det var da ikke spike overhovedet. Eller jo, men ikke. Nej, jeg kan ikke gøre det med en forhånd. Jeg har aldrig gjort det. Nå. Så jeg gør det nu. Ej. Ja, det er fordi det er en til, der ikke en splice. Det var også en måde at tage den birdie på. Ja, lige foran os. Vil du skip på den? Men det er fedt. Ja. Den går langt. Voldsomt langt. Den er også smæk på, hvis den skulle ind i grooven. Når du laver den der, ikke? Ja. Hvor power bruger du? Ret meget faktisk. Ja, ikke? Men det er nok en gang 70%, men det er bare ned i jorden. Ja. Og hejser. Og det er 70% uanset hvilken test du bruger. Ja, fordi, Grov sagt. Fordi min tog, den kom sådan halvt så langt. Men altså, det var helst skidt med noget, der er overstabilt. Nej.
Jo. Eller jo, undskyld. Ja, sorry. Men drivers, de skipper generelt mere. Ja. Men hvis du kaster hårdt ned i jorden med en putter, så kan alt skibe. Ja. Men Sindssygt. Wow. Altså for mig så er Rasmussen jo the skip man. Kommer ikke op. Jeg har aldrig skibet med en til. Altså du er alene. Jeg er også lige her. Kom nu ind igen. Og et pot. Ja, det er bare pot for par, det er jo det, der er kedeligt. Ja. Så. Oj! Det er det, der sker jo. Oj! Sindssygt. Det så casual ud samtidig. Ej! Det var så stille og roligt. Er vi ready? Er det gjort? Shit, mand. Var det birdie? Nej. Nå. Det er det, der sker, når man laver noget dumt, så får man ikke birdie. Sådan der. Sådan. Total lame frame. Mega lame frame. Men det tager vi med. Ej, hvor er det fedt, at han lige smækker en Toro derinde i. Hvad? Det kunne noget med den Toro, han lige smækker i der. Ja, det er Hold fandme fast, lækkert. mand. Jamen, så er det stadig mig på boksen. Har du hentet helt lort nu, eller? Nej. Så skal jeg... Ace her, du skal bogey her, så kan vi snakke. Nej, den er OB. Ja, vi skal OB få med vejen. OB derude fra dalen. ja, nu ved det så. Ja, Kom en bil der. Ja, men vejen igen er længere ud. ja okay. Ja. Så det bliver en parkeringsplads der. Jo, kedelig OB. Gå i. Den er bare parkeret. Parkeret. Dejlig slutning. Kast. Ja, hvad med ikke? Ja, hvad man ikke. Jeg ved også bare, at bliver lukket til det. Jeg gav en putter nu, så det kan man ikke. Nå, hvad derfor? Ikke ting. Altså, sådan som du kaster med Toroen lige før, så kunne det godt lige Ja, være goal. det er mere casual. Ja, det skulle det. Left Oj. side. Høj. Det er race spot. Hey! Hvordan potter du så lavt? Det tror jeg ærligt, at du er for træt til. Vi potter sådan her. Det er i orden. Whoopty-doopty! Bum, bum, Jeg tror, bum. jeg har lavet en Thunderstone. Ja, tak. Fedt navn. Det var runden. Det var runden. Det var jeg, ikke? Vi laver lige en opsummering her lige om et øjeblik. Kan vi så lige hænge ud lidt her sammen? Og så lige snakke om, hvad den runde egentlig gik. Jamen, børn, I skal huske at øve jeres pots. Pottetræning. Ja, det er vi nødt til. Ellers så kan vi komme ud i sådan noget ligesom mig, hvor man bliver nervøs, så det må være, man potter. Men altså, Har vi klidset? det er mit råd. Ja. Øve jer pot. Det Fair. andet skal nok komme. Ja, det er det. Men altså, jeg tænker sådan lidt, altså selve resultatet. Skal vi lige høre dem? Skal vi lige høre dem her? Det behøves vi ikke. Nej. Rytter, han går minus 6. What? Musse går plus 6. Plus 6, ja. Og jeg går even. Okay, fedt. Men så Godt viser vi, spillet. hvordan man går minus 6, Wow. og man går plus 6, og Ja. man går even. Og der, bliver Ja, nødt- godt spillet. der skal jeg lige se, om jeg kan huske at lave sådan en cutback, hvor at Mustafa han siger, at hans plan det er at gå det, jeg gjorde på 2 runder i turneringen. Ja. Hvor at jeg slog faktisk min runde på turneringen på 2 runder. På den ene runde. Ja, det gør det faktisk. Ja. Det er Jamen, klasse. Så, Men man skal huske at være kæphøj, så længe man har det noget at have det i. og det er en fornøjelse at være viden til. Ja, ja. Og det er så skidskønt at være i. Så når man fejler, så det er jo helt okay. Præcis. Det er klasse. Så er modparten det godt. Lige præcis. Det, Skide godt. man kan godt mærke, at den var nemmere for gul, end den var for hvid. Altså, jeg kan også, selvom at plus 6 er wop op, ikke op, men humøret var højt.
Ja, der var ikke Hele noget, vejen nu skal vi nå 150 meter, fordi at det hul 1 for eksempel, den er 140. Præcis. Altså, nu skal vi nå så langt, bare for at komme i cirkel 1-agtigt. Lige præcis. Ja. Det er jo ikke en kritik af hvid, skal lige siges. Jeg har ikke selv spillet den, men det er jo ikke kritik, Overhovedet ikke. men det er udfordrende. Men man skal lige... Den er bare med udfordrende. Ja. Ja, det er mere udfordrende, du skal lige have en arm. Yes. Det er sådan set Og jeg det. troede, jeg stod med 2, der havde arm. Det. Nej. Hvem var det, der birdiede om på den bagerste? Hvad er det så? Det er 13, 14 og 15. Ja, der bøvede du. Og der skal man have en arm også. Det er en forhånd. Det er faktisk godt svar. Ja, godt svar. Ja, det må jeg give dig. Nå, Det vil jeg. men ellers nogle sidste kommentarer? Jeg skal hjem. Jeg skal hjem. Jeg skal hjem. Jeg skal også sove. Det er vi i orden. Husk at øve på pot og sådan noget der. Præcis. Tak for den gang. Ses.